Jeg er en havredder, og som en livredder passer på mennesker, passer en havredder på havet. Jeg har hav i mig, og det har du også. Og derfor vil vi tage jer med til en rejse under havets overflade. En rejse til en verden, vi normalt ikke kan se. Velkommen til Havreddertårnet, og velkommen til Plankton Power. Havreddertårnet er et projekt, som kan lave kunst ved havet. Vi har fundet på Havreddertårnet som en platform, som kan eksistere flere år, og som kan sætte fokus på forskellige tematikker omkring havet og undersøge det menneskelige forhold til havet. Projektet her har sådan et gennemgående formidlende spor, som handler om havets krise og plankton, som vi så sætter lys på igennem forskellige handlinger, som både handler om bevægelse, ritualer og også en vis del sådan kunsthåndværk. Hej. Tag dit glas op fra din bakke. Kig på dit glas. Her er jeg. Velkommen til min verden. Planktons verden. Jeg bor under havets overflade. Jeg er en dinoflagellat. En encellet alge. Det meste af livet på jorden er usynligt. Hej. Jeg glemmer helt at introducere mig selv. Jeg er der også. Jeg er en vandloppe. Vi plankton af mange forskellige slags og ser meget forskellige ud. Velkommen til vores verden. Vi skal lave vores egen plankton, og den skal vi have fremkaldt. Så her der laver vi en forvikling, hvor vi prøver at vikle nogle ting sammen og lave det om til vores egen plankton. Igennem vores kunstneriske formidling vil vi gerne lave det usynlige synligt, fordi vi tror på, at det er svært at passe på noget, man ikke kan se. Og vi prøver at dykke ned under havets overflade og se, hvad der sker der, til at få en dybere forståelse af, hvad havet er for en størrelse. Det bliver faktisk fremkaldt foran ens øjne, når man laver det. Fordi man dypper det i den flydende voks og så ned i koldt havvand. Kære plankton, I findes i så mange vilde former, som jeg normalt ikke kan se. I er så små, men på samme tid så uendelig meget større end mig selv. Folk har skabt noget, og har fået en meget intimt og poetisk oplevelse, hvor de har både brugt deres hænder og fantasi og hjerne. Nu sidder vi her i den her final udstilling af alle de plankton, vi har lavet rundt omkring på de forskellige kyster. Så vi har faktisk manifesteret et kæmpestort kollektivt kunstværk her, som måske 500 mennesker har været med til at lave, ikke? Jeg tror, at vi har brug for at revurdere vores eget sted i økosystemet, menneskets storsted i økosystemet. Det her med at rykke et formidlende rum ud af for eksempel et klasselokale, ikke? At man bare er et andet sted, og man ligesom har hænderne i det, og man får en forståelse for nogle vigtige ting serveret på en lidt anderledes måde. Det er jo det, som kunst og kulturen kan være med til. Plankton Power.